Det er fisk. Sig farvel til din bror, han kommer her. Tror du, de kan knæve sådan en? Ja, det vil. Man kan ikke have fået den nede. Hallo? Hvad fanden er det her? Er det banan, eller hvad? Indbakke banan. Hvad er det? Hvad er det? Det er manjak. Kan man gå rent med det? Nå, du har ikke. En konjak. Hvad smager? Det smager godt, man. Hvad laver du, mand? Stæller ikke dine fissefinger ned i mig om jak, vel? Jeg smager sgu da ikke mine fingre. Jeg stæller ikke mine fingre ned i din øl, hvis jeg skal smage din øl, vel? Vil du smage? Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, du skal ikke stikke dine fissefinger ned i mig om jak. Skal jeg bære min øl, eller skal jeg smage, hvad du fik i går? Du skal da smage, hvad jeg fik. Dårlig. Den der, ikke? Den har dobbelt så meget sti, som du nogensinde vil få. Den der? Ja, den der. Den der? Ja, den der. Det er fisk. Du får meget fisse, hva'? Jeg skal skylde ned. Må jeg godt lige drukke den der ammoniak der? Kan du godt lide? Nej, jeg har bare beskidt den i. Så tager jeg sgu kylling. Mm. Det smager helt. Ja, det smager. Det smager. Jeg ringer. Nej, det er bare, jeg køber en ny. Jeg gider ikke være mere. Køb en ny. Ah, fuck, det er langt dårligt. Skal vi skåle? Ned med det mere.